Yes, god fredag, god weekend. Jeg fik så min morgenvideo offentlig. Lad os tænde lidt lys. Nu skal den her lampe også til at drille sig. Jeg ved ikke, hvad der er galt nu. Det er nok ledningen. Det var der var irriterende. Jeg ligger bare og glor Netflix. Jeg må nu slukke lampen igen. Nu er jeg jo sådan set op. Og jeg kan godt lide at have den der lampe sådan tændt. Det har jeg sådan meget tit. Det kan godt være sådan lidt mørkt, når der er overskud. Så jeg kan godt lide bare at have en lampe tændt, så det ikke bare virker, man ligger i sådan en helt mørk lejlighed hele dagen. Jeg laver også videoer og sådan noget. Det kommer også med på mit video. Nu kom der en sms, men det er saldoen for min bankkonto, så den er så næsten tom. Nu, men jeg har jo betalt, hvad jeg skal og sådan noget. Men jeg har jo penge på min kassekredit og sådan noget. Men det er jo ikke nogen løsning, at jeg begynder at bruge løs af de penge på den kassekredit. Fordi så de der ekstra penge, jeg har hver måned, forsvinder. Jeg har fået 183 kroner ekstra. Mit afdrag falder med. Så det er jo fint nok. Nej, jeg tænkte mig at sige noget på videoen. Der er mange, der ikke skal så meget i weekenden. Der er jo andet, man kan lave, når bare at drikke sig fuld og gå ud i byen og drikke en masse penge op, jo. Så det er selvfølgelig sjovt nok, når man er ung og sådan noget. Hvis man er mellem 20 og 30 år gammel og ung og frisk i kroppen og sådan noget. Ud og drikke nogle fadøl eller sådan noget. Være sammen med nogen, høre musik og sådan noget. Men der er så også andet, man kan lave der. Men det kan man jo, altså det er jo også en beskæftigelse for at få tid. Man kan altid gå ind på en café eller andet sted og sætte sig ned og drikke fadøl. Nu er jeg ikke smøg med, men det kan man altså bruge hele sit liv på. Opgå hver fredag, så kan man tage hjem og sove og spise, og så blive frisk igen, og så kan man jo starte forfra igen. Det kan man bruge mange, det er sådan en fuldtidsbeskæftigelse at gå og drikke, det gør man mange alkoholmisbrug gør det. Mænd og sådan noget, de går på værtshus nærmest hver dag nu. Men man kan også lave alt muligt andet, hvis man har en bolig selv, hvis man kan lave sit eget lille liv. Man kan lave et eller andet hobby. Så nu spiller jeg computerspil. Der er så andre, der laver andet. De maler eller spiller musik. Eller de laver kunst eller sådan noget. De er en form for kunstnere, de laver ting. Har et eller andet hobby. Nogle samler på frimærker eller noget svært. Mønter eller sådan noget. Nogle træner jo helt vildt. Nogle træner, som om de skal til olympisk lege eller sådan noget. De løber rundt der. 100 km om ugen, de løbetræner. Selvom de er over 40 år gammel og så bliver det sådan noget psykotisk noget. Altså hvis man ikke er ligefrem sportsmand, og man skal til et eller andet verdensmesterskab i atletik eller andet, så kan jeg ikke se, at man skal løbe rundt 100 km om ugen. Men det er nogen, der gør, at de bruger det som livsstil. De løber rundt der som et eller andet psykiatrisk patient der. De løber rundt der. Men det bliver nærmest noget psykisk forstyrrelsestræning-agtigt af folk, der løber 100 km om ugen eller sådan noget. Det er ikke normalt at løbe rundt og sådan noget. Men der er, nogen, er der ikke nogen mennesker, der er flere millioner, der gør det. De træner helt vildt der, og løber rundt og fitness og sådan noget. Men det bliver nærmest sådan psykisk syg-agtigt der. Det er ikke sådan, der skal også være en formål ved at træne og sådan noget. Hvis man er over 40 år gammel og sådan noget, man er ikke på vej elite atleter på vej til konkurrence og løb på skleje og sådan noget. Det er selvfølgelig godt nok at løbe en tur en gang imellem. Skulle måske bruge noget tid på noget andet og se noget film på Netflix eller gå på tur i biografen og sådan noget. I stedet for at løbe rundt 100 km, men der er altså nogen, der gør. De træner helt vildt meget der. Det er jo, så bliver det altså sygeligt på en eller anden måde. Der skal også være en mening med det jo. Altså, hvorfor man skal træne så meget, hvis man er 45 år gammel og sådan noget.
Men det er der nogen, der gør for at få livsindhold indholdet deres liv og sådan noget. Altså, man, hvis man ikke ved, man skulle lave, man kan altid gå ud og løbe 15 km nu, jo. Så vil man virkelig føle, man har, det har jeg også selv gjort, jeg har jo cykeltrænet jo. Cykeltræner jo 2 timer om dagen nærmest i flere år, jo. Det blev også, det blev meningsløst til sidst, fordi hvorfor skulle jeg have ud til gad, jeg er altså ikke til sidst. Så jeg havde ikke røget nærmest flere år. Så købte jeg en pakke smøger og en masse bajer og sådan noget, fordi det gav ikke nogen mening til sidst at cykeltræne. Så havde jeg jo så tabt mig, jeg havde tabt mig 45 kilo, så havde jeg tabt mig næsten 50 kilo så. Så det gav bare ikke nogen mening til sidst, hvorfor jeg skulle cykle afsted og sådan noget ind til København og træne og sådan noget. Det var ligesom meningsløst som alt muligt andet der. Man gør så. Man skal også lyde livet så. Men jeg skulle nok have fortsat på en anden. Der er ikke nogen, der siger, at man går fra den ene yderlighed til den anden, når man træner hver dag og til overhovedet ikke træner. Så det er jo så bedre, at man cykler 2 gange om ugen. Og man løber 1 gang om ugen eller 2 gange om ugen, man løber 10 km. Det der med at gå for enten løber man 100 km, eller man løber 0 km. Det er jo ikke sådan, man skal træne, jo. Så jeg cykeltræner jo sådan stadigvæk, selvom jeg ikke har gjort det, men jeg bare ikke kommet afsted. Fordi mit liv er blevet, mit cykeltøj ligger her. Mit bukser og det hele ligger der, så lige til at tage på. Min cykelhjelm ligger her. Og handsker og sådan noget. Det er lækkert skam, jeg har cyklet måske 25.000 km af den her. Så det er bare, og man nu cykler også et godt stykke, men den anden jeg har cyklet, den kan jeg køre på. Min grøn mountainbike, der er over 15 år gammel, ja. Nu skal jeg nok, nu faktisk nu tabt mig, nu kan jeg så bedre passe min hjelm her. Fordi nu har jeg jo tabt mig i ansigtet. Så det er sådan, jeg ser ud normalt. Jeg skal nu have en anden hjelm. Så tænk på også, at der måske man skulle have sådan en skaterhjelm. Fordi hvis nu regner, så løber der ikke vand ned i her. Denne her er jo utæt. Hvis det regner, så får man jo vand i knolden der. Så faktisk sådan en skaterhjelm er jo ikke tosset. Det er sådan en, den er jo vandtæt. Hvis det regner sådan noget, så har man noget på hovedet. Men nu var jeg normalt, har jeg en hue inde under, sådan en tynd hue. Som ligger nede i min rygsæk, tror jeg. Så har jeg sådan en tynd fleecehue på, ligger nede i min rygsæk. Så, men vi skal ikke ud og cykle nu, der ligger også en ekstra hjelm her. Jeg har købt i genbrugsbutik. Billigt, jeg tror den måske ikke passer den. Men altså fordelen med de hjelme, det er, at de vejer meget mindre. De er mere behagelige på end sådan en skaterhjelm. Det er jo altså ikke nogen cykelhjelm. Skaterhjelm gør selvfølgelig også det sværere for at varme væk fra ens hovedbund, hvis man sveder. Det er sværere for at varme væk. Men jeg tænkte mig, at jeg skulle have et elløbehjul, så skulle jeg i hvert fald have sådan en skater. Prøve at købe en skaterhjelm. Og der så gå et stykker her. Det var gået stykker i her. Nej, det var mig, der ikke kunne finde ud af lukken. Nej, den kan jeg så godt passe også. Den skal bare klikke sig mere hen på. Den kan jeg også godt bruge. Nej, så skal jeg sådan en elløbehjul. Skal jeg nok have sådan en skater igen. Fordi man sveder ikke på samme måde her. Der er en god idé at have en hjelm på, fordi hvis man er uheldig og falder og knalder hovedet ned i asfalten, så er det altså rigtig godt at have sådan en på her. Jeg bruger dog ikke hjelm med, når jeg skal cykle ned til Lidl og sådan noget. Gider så ikke at tage den på. Så hvis jeg skal cykle ind til København og sådan noget, skal jeg selvfølgelig tage selvfølgelig hjelm med. Så den kan jeg godt bruge, men jeg tror så, at den her er lidt, der er ikke noget, der er ikke sådan nogle støtter der bagpå. Den sidder i nakken, der er sådan, yes, man skal have en ny hjelm i hvert fald, men nu har jeg jo 200 grund til at købe, når jeg lige har.
Yes. Nej, der er andet, man kan lave i weekenden, end at bare drikke sig fuld og sådan. Nej, jeg har jo det der med at gå i byen og drikke en masse penge op, det har været et kæmpe problem for mig jo i rigtig mange år, fordi jeg har jo været på kontanthjælp og haft en lav indkomst. Det at gå i byen og bruge 1000 kroner eller mere, så det er jo altså rimelig dårligt for en økonomi, når man har sådan lav indkomst. Jeg skal vi stoppe videoen. Giv en god fredag, god weekend.